Ja, så er vi på South Shores. Vi står og kigger over mod Pico, og der kan vi se toppen af Pico. Pico var den ø, vi startede ud på. Og man har et ret godt billede af højden på Pico. Og det, der er lidt sjovt for os, det er, at vi har været oppe på de bjerge herovre. Og der skal lige hilse at sige, at der var masser af bakker og bjerge. Det var rimelig højt. Vi har slet ikke været i nærheden af den top der. Den er lidt over 2 kilometer høj. Faktisk ikke set før. Nej, vi har faktisk ikke set den. Den har været dækket af skyer, mens vi har været. Men den er fantastisk flot. Får vi lige simpelthen hortensia i lange baner. Og prøv lige at se deroppe bagved. Der er hortensia igen. Men også lidt for, hvis du kigger derover, så har du også sådan i stedet for sten, Ja, hortensia lige. er helt deroppe. De er satme flotte. Igen. Og her har vi lille spand, som skal transportere os op af de. Øen her er kun 1100 meter høj, men det kan stadig give bakker nok til sådan en lille sag der. Ja, den klarer det. Ja, det var alt for Pico for denne, nej for South Shores for denne omgang. Hej.